lidt af, din psykopat. Victorik, stå op. Giv position for helvede. Hvor fanden vil I af? X2, kom med position, vi eftersætter. Exit skifter. Helvede melder de ikke tilbage. HSHS, melding 2-10, skifter, kom. 2-10, kom. 2-10, jagten på personmotorvogn Mike Bravo, 2586, går mod Knippelsbro. Kontakt, råbank, etablerer spæring. 2-10, skifter. SOS, melding 2-10, skifter. 2-10, eftersøg personmotorvogn er stoppet. Nærmere fører 2-10, skifter. Hold da kæft, mand.